Velkommen til den første video i den her serie om kemiske undervisningsforsøg. Det der formålet med den her lille miniserie, det er at give lærere eller kommende lærere, nogle redskaber til at kunne tilrettelægge deres undervisning i kemi i gymnasiet, særligt fokuseret på den undervisning, der har med laboratorie og forsøg at gøre. Den første video her, den dækker sådan lidt grundlæggende, hvad kemigymnasiet egentlig er for en størrelse, og nogle af de kommende videoer vil så gå mere i dybden med nogle af de specifikke elementer, der ligesom gør sig gældende inden for laboratoriepraksis. Og man kan sige, at kemigymnasiets ramme er dels nogen, der er formelle, og dels nogen, der er kulturelle. Og her så er de formelle ud til at fylde meget med end det kulturelle, så er det sådan set ikke nødvendigvis. Nogle af de formelle ting, der ligesom bestemmer, hvad kemi er, det er i særlig grad læreplaner, som er sådan nogle ministerielle papirer. Det er loven om gymnasielle uddannelse, det kan være arbejdsmiljøloven og REACH og sådan nogle ting. Mens at de kulturelle bager, der ligesom bestemmer, hvad kemi i gymnasiet er, det er måske mere sådan nogle foreninger som UPAC og Kemilærerforeningen i Danmark. Det kan være... Emo, der har mange eksempler på, hvordan man laver undervisning, eller lærebøger, der ligesom kan blive meget store institutioner for, hvordan man gør ting. Det kan også være lærerværelser og lærere, der ligesom er på det lærerværelse, der har idéer om, hvordan kemi er. Og endelig så er der også en sådan vis fagdidaktisk ramme, der ligesom er med til at sætte en bestemmelse for, hvordan at man bør gøre kemi i gymnasiet. Og den første video her, den skal fokusere på noget af det formelle. Særligt vil vi tage udgangspunkt i læreplanerne og ligesom gennemgå nogle af de hovedtræk, som er særligt væsentlige for kemi og kendetegnene ved kemi, og selvfølgelig særligt med et fokus på det, som skal bruges, når man går i laboratoriet. Når man skal kende de formelle rammer for undervisning i et fag i gymnasiet, så er det første sted, man bør slå op læreplanerne for det fag. Læreplanerne bestemmer sig som er ministerielle og som har en meget sådan ens fast struktur. Der findes læreplaner for hvert fag, hvert niveau, hver gymnasietype. Så underviser man i kemi B på HTX, er det en læreplan. Underviser man i kemi C på STX, så er det en anden læreplan. Deres ensartighed den bygger meget på de her fire overskrifter, som ligesom vil være forfindet i alle læreplaner, og der er også rigtig mange sådan grundlæggende formuleringer og sådan også opstillinger lige ud over de her punkter, som er meget ens, så de er rimelig nemme at navigere rundt i. De er dog heller ikke særlig lange, så det betyder, at hver eneste ord er sådan på en rimelig stor guldvægt. Det er måske fire sider, der drejer sig om for hver læreplan eller sådan noget. Det betyder også, at der er udarbejdet vejledninger til nogle af de her læreplaner, som ligesom er en slags uddybning af, hvad der skal forstås, når man læser læreplanen. De er lavet af fagkonsulenten, der ligesom gælder på det område, og fagkonsulenten er en person, der er ansat dels i ministeriet, Dels på et gymnasium til at undervise i de fag, som de ligesom er fagkonsulenter på Og det er den person, man skriver til, hvis man er i tvivl om et eller andet inden for faget Selvom øh, vejledninger lyder som sådan noget, der er lidt mindre formelt end læreplaner Så er det altså væsentligt at følge dem begge Så hvis noget står i vejledning som en uddybning til læreplanen, så er det altså også det, der gælder Noget af det, der, der står i læreplanerne, det er, hvad eleverne skal lære Og det er det, der er beskrevet i det, der formelt hedder kernestoffet et eksempel på, hvad der kunne være kernestof her fra kemi C på STX, det er, at eleverne skal lære om simple organiske og organiske molekylers opbygning, navngivning, egenskaber og anvendelse, og det samme for jonforbindelser. Og det er jo dejligt kort og præcist, men man kan godt spekulere i, hvis man læser det her, hvad for nogle egenskaber er det, der taler om, hvad er simpelt i virkeligheden, og der kan man så kigge hen i vejledningen for at få det uddybet en smule mere, så det er ligesom den samme sektion skrevet ud. Og der står jo blandt andet her, at simple molekyler med udgangspunkt i elektronforbindinger omfatter både forbindelser for organisk og organisk kemi, og det vil være naturligt at nævne eksempler på forbindelser med både enkelt-, dobbelt- og trippelbindinger, men det er ikke et krav på C-niveau, at der er systematisk gennemgang af stofklasserne inden for den organiske kemi. Det er jo også meget godt at vide, hvad der ikke er krav om, man ligesom skal. Men man kan godt gøre det alligevel, fordi det er sådan, at der står i lærerplanerne, at eleverne de kan ikke opfylde de faglige mål alene ved hjælp af kernestoffet. De skal også have det, der hedder supplerende stof. Og det supplerende stof, det skal dele af vælges i samarbejde med eleverne, så du kan have nogle idéer om, hvad du gerne vil. Du kan også spørge eleverne, hvad vil I gerne, og så i en eller anden form for fællessid, der skal man ligesom afgøre, hvad det er så vi tager med af ekstra ting. Så hvis man nu gerne vil introducere nogle stofklasser for den organiske kemi, så må man gerne lære sine elever på C-niveau, at den der med en enkeltbinding, det hedder en alkan, og den med dobbeltbinding, den hedder en alkan, og den med trippelbinding, det hedder en alkyn. Og så er det ligesom også en del af deres samlede læreplan eller samlede pensum, hvis man opgiver det på den måde. Der er også noget ekstra om det her supplerende stof, nemlig at der står, at der skal eller kan indgå materiale på engelsk eller om muligt et andet fremmedsprog. Og øh, forskellen den består i, at på C-niveau og i NF, der er det kan, og på de andre niveauer også i bioteknologi, der er det skal. Men derudover så er det ret forskelligt, hvad der i virkeligheden står i både kernestof og det supplerende stof på tværs af niveauerne og også på tværs af gymnasietyperne. Selvom det dog skal siges, at sådan kemi på C-niveau, B-niveau og A-niveau sådan på tværs af de gymnasielle uddannelser er sådan set rimelig ens, men der er altså nogle forskelle, nogle nuancer og nogle ting, der ligesom er i nogens læreplan og nogle andre små elementer, der ikke er. Men det, som eleverne skal lære, det er ikke kun beskrevet i de her kernestof og supplerende stofs afsnit. Der er også beskrevet kompetencer, som eleverne skal have, og det står oppe i det, der hedder de faglige mål. Og inden for kemi, så kan man sige, at vi har ligesom sådan en paraply eller paraplyer af nogle forskellige kompetencer. Vi snakker typisk om, at vi har repræsentations- og modelleringskompetence, sådan så eleverne kan finde ud af at skrive ting op på den rigtige kemiske måde og vide, hvilke modeller de skal bruge til at lave bestemte beregninger. At der er der en empirikompetence, så de kan finde ud af at indsamle data og behandle den data. Der er en formidlingskompetence om at fortælle, at man har indsamlet empiri og hvad man er kommet frem til, og hvordan det ligesom skal gøres rigtigt. Og så er der en perspektiveringskompetence, hvor man ligesom viser, at man kan sætte den kemi, man har lært i en kontekst, måske inden for en bestemt type af produktion, inden for samfundet, måske i virkeligheden også sådan i særligt tværfaglig grad. Og de står altså udførligt beskrevet, hvad der ligesom er inden for dem her i de faglige mål. Noget, der blandt står, det er, at for læreplanen på kemi B på STX, der står der, at eleverne skal gennemføre kvalitativ og kvantitativ eksperimentelt arbejde under hensyn til, til laboratoriesikkerhed og herunder til simple kemiske eksperimenter. Så altså gennemføre noget, men også kunne til ligge nogle lidt simple ting. Og hvis man så går op på A-niveau, så kan man se, at den her passage, der er ligesom blevet udskrevet. Så der forventes det altså, kan man jo så ved at sammenligne se, at der er det ikke kun de simple forsøg, eleverne også selv forventes at kunne tilrettelægge, det er også de mere komplicerede forsøg. I lærerværende er det også beskrevet, hvorfor nogle arbejdsformer, der skal indgå i undervisningen, og mest væsentligt for os i den her sammenhæng, der er det beskrevet, det praktiske arbejde, eleverne skal arbejde med, det skal udgøre mindst 20% sådan på tværs af niveauer, også i bioteknologi A, eller 16%, hvis man har kemi A, af fagets samlede undervisningstid. Så det er egentlig ret stringent, og det er værd at bemærke i den her sammenhæng, at sådan noget som at lave demonstrationsforsøg, eller at eleverne lave virtuelle eksperimenter eller simulationer, det er jo alle sammen gode ting, men det tæller altså ikke med i den her tid. Så eleverne skal altså stå inde i laboratoriet 20% eller 16% af tiden og lave deres egne forsøg. Og den tid, som man så har til det, til at undervise i hele faget, det er skrevet op her i klokketimer, hentet fra bekendtgørelsen, og der kan man se, at der er lidt forskel sådan på tværs af uddannelserne, men særligt også på niveauerne. Og man skal være opmærksom på med den her timesats, der vil der altid være sådan, når man står derude, at der vil altid være nogle projekter og naturfaglige grundforløb og altså nogle ting, som man ligesom putter nogle timer ind i, og som man også nogle gange får nogle timer ud af. Så man kan sige, hvor meget man praktisk er sammen med eleverne i et eller andet fag, kan godt være anderledes end det her, men det man ligesom skal til tilrettelægge og udarbejde ting efter, det vil være den her timepulje, og det vil være den, man skal tage 20 eller 16 procent af, jeg siger, så meget skal vi i laboratoriet. Og meget relateret til i laboratoriet har vi jo også sådan alt vores skriftlige arbejde. Vores afleveringer, som vi tit arbejder med i kemi. Og det hedder fordybelsestid på faglingo. Og det er altså det, som eleverne kan bruge på deres skriftlige arbejde. Og meget væsentligt ikke som deres dag-til-dag-lektie, men noget, de ligesom selv sidder og laver lidt mere stort og sammenhængende. Og der er nogle minimumsatser, de er således her på de forskellige niveauer. Man skal bemærke her med NF, at de 13,3 er altså den, der er til kemi. Der er 40 i alt, men der er jo også biologi og geografi i NF-paraplyen. Og gymnasierne har godt fastsætte nogle højere satser end det her. Der står blandt andet i sådan nogle af de regelkrav, der er, der er en masse procenter, man skal regne med, at der skal gives tid til, at man kan efterbehandle eksperimentelt arbejde. Så nu der står 0 timer på kemi C, så vil det i praksis aldrig være 0 timer, fordi man ligesom skal have et eller andet. Men hvor meget det så er, det er jo så om ens synes, at 5 timer er nok til et C-niveau, eller 15 timer er nok til et C-niveau. Læreplanen, den indeholder også krav om, at man skal igennem bestemte typer af skriftlig arbejde, og der er måske til ikke så stor overraskelse, at man skal lave journaler og rapporter. Det vil nok være velkendt for de fleste. Men der er egentlig også en understregning af, at man skal også lave andre ting, særligt sådan, hvor man træner noget, og man skal også lave andre produktformer, så man skal ligesom gerne slippe sin kreativitet løs. Der er nogle øh, fag og niveauer, som har nogle bindinger. Hvis man har A-niveau, så skal man arbejde med sådan skriftlige prøver også. Og hvis man har NF, så skal man også lade eleverne arbejde med deres afsluttende skriftlige produkt, som er det, de går til eksamen i, i den tværfaglige eksamen. Og eksamen, ja, den er mundtlig, når man har kemi, og på A-niveau er der også en skriftlig eksamen. Om eleverne så skal til eksamen, det afhænger jo af, den skoleform de har, og hvad der bliver udtrykket og ikke udtrykket, men en ting er sikkert, man skal som lærer altid være klar til at have sine elever til eksamen, og man skal give dem de forudsætninger, at de også vil klare sig godt til eksamen. Så det skal selvfølgelig indtænkes, når man planlægger sin undervisning. Og der findes forskellige typer af mundtlige eksamener. Hvis man har NF, den særfaglige kemieeksamen, kemi B eller kemi A, så er der en eksamensform, hvor man laver nogle spørgsmål til eleverne, der indeholder både teori og gennemgangen af en øvelse. Ikke at lave øvelsen, men bare fortælle, hvad det drejer sig om. De skal man de have i forvejen, gerne i god tid, inden at eksamen holdes. Man må også godt give dem undervejs, når man underviser. Og så skal de også trække et ukendt bilag, når de kommer til eksamen. Der er rimelig kort forberedelsestid, sådan cirka det, som det svarer til at være inden til eksaminationstiden. Dobbelt, hvis man har A-niveau, og den eksamen den er individuel. På kemi der er det lidt det samme, udover der skal man så udføre forsøget, hvilket betyder, at eksamenstiden er noget længere. Den kan man også lave i grupper af to, hvor man ligesom går op sammen og så hjælper hinanden med at lave forsøget. Man skal have et ukendt bilag, og der er en meget kort forberedelsestid til det, fordi man ligesom også kender tingene på forhånd. Og det foregår så på den måde, at man som lærer og eksaminator går rundt, og så hører man ligesom eleverne, mens de står og laver deres forskellige øvelser, og man sikrer sig også, at man ligesom spørger alle folkene i en gruppe, så man kan give dem en individuel karakter, på trods af, at de ligesom er i den samme gruppe. Og så findes der endelig på bioteknologi af en sådan lidt samme form, som vi kender herinde fra den blålige. Der er dog den pointe, at man ud over øvelser også kan få noget empiri, man kan inddrage. Og så det her ukendte bilag, man får, det er sådan en case bilag, man får, hvilket betyder, at ens forberedelsesid, er noget længere, så der har man 24 timer til at forberede sig. Skal man op skriftligt, er det rimelig straight. Der bliver en centralt stillet skriftlig eksamen. Man kan slå datorerne op for en meget, meget lang tid i forvejen. Og på A-niveau, der har man 5 timer til at lave sådan en. Men på Kemi A på HTX, der har man en halv time mere, fordi der får man ikke bare opgaver, man sidder og regner, der får man også en slags beskrivelse af et problem, som sådan det første, og det kan man så sidde og diskutere i nogle grupper i en halv time, og så når man har gjort det, så får man ligesom udleveret opgaven, altså hvad man skal finde ud af, ud fra den tekst, man ligesom har siddet og læst. Det er en god idé at sådan finde eksempler på det, hvis man gerne vil forstå det lidt dybere. Men det er sådan her, man går til eksamen i kemi. Og det var det, der ligesom var at sige om sådan de formelle rammer for kemi i gymnasiet, den hurtige introduktion. Der er nogle links her, man kan læse mere om. Den næste video, der kigger vi lidt mere på sådan noget af det fagdidaktiske, man kan bruge omkring kemiundervisning meget generelt og giver en introduktion til det.